Okay, i dag skal vi spille det her åbenbart. Vi spiller easy. Til at starte med. Ej, jeg skal sgu ikke have. Ja, vi har lige om lidt lige nu. Nå. Så lad os komme videre. Kan jeg smøre dig? Jeg skal lige se, hvad det her er. Nå. Okay. Vi skal videre. Vi skal godt klare easy. Hvad siger du? Vi skal nok også komme, hvor vi prøver at klare hard. Vi kan godt klare easy. Ja. Eller jeg plejer at dø til ham der. Jeg plejer at dø til ham der. Jeg må selv spille. Hvorfor? Så dø på den. Du skal taste lige hertil. Ja, det er det. Så skal vi Spil. Ja. Det er easy. Nemt. Jeg tror faktisk, jeg har det. Nej, jeg er blevet taget. Jeg venter på. Men du skal jo lige trykke på den knap. Hvorfor ikke det? Du løber deroppe. Du har ikke sagt det noget før. Jeg tror du vidste. Nå, men jeg havde glemt det. Det er fandme sidst jeg spillede var det. Sidst jeg spillede var det på min gamle account. Jeg havde gennemført hardcore. Altså med checkpack på en anden account her. Hvor fuck er det? Jeg venter på dig. Kom igen for helvede. Hvorfor graver du her? Det kan jeg godt lide at stå hak. Du skal selv hente skov. Hvor fuck er den her? Den. Herinde. Nej. Det er bagved. Jeg kan se, du kan Hvorfor er det helt derovre nu? Okay. Man plejer da bare at få en skov. Jeg har spillet lyve så. Den. Nej. Det er bagved. Jeg kan se, du kan spille Hvorfor det er her det spil. helt derovre nu? Jamen, jeg kan godt se, du plejer kan bare spille at få en nye skov. vision. Jeg har spillet nye vision. Jeg venter lige på dig. Øj, jeg er død til lader. Jeg var lidt for hurtig der. Here we go. Nej! Ej, det er derfor, man ikke går to. Jeg prøver igen. Sådan der. Det er ikke godt. Nej, den her. Ej, men den døde jeg, det der. Det kan ikke nå over til det her. Nej, det kan jeg ikke, det kan jeg ikke, det kan jeg ikke. Nej. Det er fordi, du går for langt ud til kanten. Ej, okay. Jeg kan godt lige tage lidt tid. No. Nu bliver det ikke til at ske. Kom så. Det er heller ikke. Det kommer jeg nok til. Go. Så. Jo, sorry. Ja, vi har brugt 4 minutter. Det er samtidig.
det her. Nu skal vi have lidt stille, men det er fordi, vi koncentrerer os. Vi skal... Vi skal nok klare det her. Vi klarer det. Det er lidt mere. Ja, jeg er klar. Ej. Jeg er bøvset. Det er hvor vi skal ned hen. Det står i tur. Det her sten her. Du kan skubbe til en stige. Kan jeg skubbe til din stige? Jeg er oppe. Kom så, vi skal væk fra det her spjæld. Vi gider ikke sidde mere. Jeg er oppe ved det over dig, du skal. Kom nu. Oj. Jeg var lige ved at falde. Vi skal herover. Så skal vi op her. Hallo? Fjern dig. Kom til et dobbeltcheck, så jeg skulle til at bruge. Hallo, ikke? Ej, fuck, jeg ved det. Jeg har lukket alle dem, jeg skulle lukke. Kom så. Okay, død derude. Men det er der ikke noget galt i. Fuck, jeg glemte at ramme det. Ej, jeg var lige ved at være ved slutningen. Ja. Yes. Ja. Nej, jeg er død. Jeg er til at klare den. Så nu skal jeg bare lige vente på, at jeg klarer den. Jeg slår lige hovedet ind i væggen. Kom nu, jeg kan godt. Så, ja. Sådan der. Kravler bare lige op ad den her side. Nej, næsten. Nej, det er den nye, den er nu. Nej, det er det ikke. Jo. Nej, det har der været hele tiden. Ja, så er hele tiden. Nej, jeg plejer at bruge min jetpack her. Jeg plejer at stille mig et eller andet sted, så står og skyde ham. Men nu skal jeg gøre den anden vej. Så samler man coinsene op. Den kan du nemlig bruge. Der bliver studeret der. Vi vil være ved slutningen. Kom nu. Vi vil være ved slutningen. Den er på vej forkert vej. En rutsjebane nu. Det føler jeg ikke, der har været hele tiden. Det er der. Nej, Du har bare ikke spillet det så meget. der er ikke hele tiden. Jeg sidder bare fast i luften. Jeg slår
Sådan der. Den her kan jeg godt huske. Jeg ved ikke, hvorfor man synes, den her er nem. Min. Oj. Ej, nu er jeg skud på. Ej. Jeg kom til at droppe den. Der er sgu fedt, at han kan lige skåre ingenting. Til opgave at spille, så kan det bedre. Ja, det er skud. Ej, man kan ikke tage den igen. Jo. Hvordan? Så. Det er godt. Jeg kan løbe sig. Jeg bliver til skud. Penge. Nu må jeg køre mig selv. Der kan jeg se fløjsbus. Han valgte at løbe, og den twifter. Jeg gider ikke gå hele vejen. Du er stolen. Noget man skal købe. Det her. Jeg tror man skal købe. Du skal klare noget herovre. Hvad er det? Men jeg er også. Nej, jeg skal bruge mere. Okay, nu er Mathilde der oppe med helikopteren, så se lige, hvordan jeg skal slås med at få bygget det her. Det tog mig. Jeg skal ikke bare sige 13 minutter. Nej, 12 minutter og... Ja, vi siger det. Der er en stige. Hvorfor brugte jeg ikke bare den til at starte med? Det var det for mig. Ja, nu ser vi, hvad jeg gør. Det her er lidt svært. Okay, jeg er oppe. Okay, vi gider ikke høre på skud nu. Vi skal se, om vi kan slå rekorden en anden dag. Så. Det er lige Ses. I må have det godt.